Det her nummer, det blev sunget af Lulu Ziegler, Lars Knudssons mor, en gang først i 50'erne. Jeg gik en hverdagsmorgen, som så mange af os går, i tunge tanker, selvom luften tindrede af vor. Jeg havde læst avisen, hvor det samme budskab lød. Millioner her i verden lider, sorg og savn og nød. Jeg tænkte, hvem kan hjælpe de, der søgte aldrig fandt. Jeg så mig om, der stod et bord ved gadens fortovskant. På bordet lå en masse pusseløjerlige ting, som 4 søde unger sad og legede omkring. Og allerførst forstod jeg ikke rigtigt, hvad det var. Det sagde den mindste af dem: vi har lavet en bazar. Da så jeg først plakaten, og jeg kan den uden ad. Vi har det godt, men mange andre børn har ingen mad. Så barnligt var den skrevet, og så barnligt bogstaveret. Men meningen var rigtig nok, og ikke spor forkert. Hvad verdens store magter ikke synes at formå, bliver gjort ved fortovskanten her af disse 4 små.